Nu skal du høre, hvordan du skal lave en videoboganmeldelse. Først finder du naturligvis en bog. Det må gerne være en bog, du har læst før første gang. Det gør det lidt nemmere. Jeg har valgt bogen Viggo Vampyr rejser ud af Bent B. Nielsen. Jeg vælger at starte med at fortælle noget generelt om bogen. Og det kunne være sådan noget som, at det er en del af en serie om Viggo Vampyr, og at den her bog har 111 sider. Så kan jeg fortælle lidt om, hvem der er med i bogen, altså hvem der er hovedpersoner, og hvem der er bipersoner. Det næste, jeg skal fortælle i min boganmeldelse, er, hvad bogen handler om. Altså, jeg skal lige kort fortælle handlingen i bogen. Og måske skal jeg ikke fortælle, hvad den slutter med, fordi det er jo synd for dem, der skal læse den bagefter. Det næste, jeg kan fortælle, det er, hvem jeg synes, bogen er skrevet til. Altså om det er en drengebog, eller en pigebog, eller om det er for børn på måske 8-9 år, eller om det er til ældre børn. Det sidste, jeg skal fortælle i min videoboganmeldelse, det er, hvad jeg synes om bogen. Og jeg skal ikke bare sige, at den er god eller den er dårlig, men jeg skal forklare hvorfor. Så man selv har en mulighed for at finde ud af, om det er en bog, man har lyst til at læse.